Pædagogiske Læringscenter har brug for en digital repræsentation på nettet, og denne repræsentation er med den nye PLC-portal blevet endnu bedre. Med PLC Fate får du en state-of-the-art portal, der gør det til en nydelse at repræsentere det Pædagogiske Læringscenter online. Det nye layout gør det nemt og intuitivt at finde informationer fra læringscenteret. Nemt og overskueligt kan information findes og gøres tilgængeligt bag de indblødende fliser på læringscenterets forside. Med relaterede artikler og tags tilbyder læringscenteret sig som en kilde til ny viden inden for brugerens personlige præference. Kommentarer bringer interaktionen online i spil og indbyder til deltagelse. Deltagelse finder du også på f.eks. bogbloggen, hvor elever kan bidrage med boganmeldelser, eller under fagenes sider, hvor fagudvalgsformænd indbyder til at deltage og videndele i samarbejde med bibliotekarer og IT-vejledere. Med den nye Page Builder er det blevet meget nemmere og mere intuitivt at opbygge fantastiske, flotte og brugbare informationssider. Se f.eks. nye måder at opbygge åbningstider i tabs på. Eller hvad med den nye kontaktformular? Endvidere er der koblet et nyt sitemap til portalen, så det bliver nemt og overskueligt at navigere rundt i alt det fantastiske indhold, som du tilbyder dine brugere. Med Fate-temaet får du også den nye materiale-feature, der indbydende og meget nemt holder styr på skolens abonnementer. Ligeledes bruges featuren til at opbygge fantastiske linksamlinger med autogenererede billeder, små beskrivelser og flotte links. Fate-modellen af det Pædagogiske Læringscenter rummer selvfølgelig alle de fortrin, som du også kender fra PLC Slide eller den første udgave af PLC-portalen. Men Fate-modellen er, om muligt, endnu mere sprængfyldt med muligheder for repræsentation, interaktion og videndeling. Rigtig god fornøjelse.